Hej igen. Ja, det går lidt i fisk for tiden. Jeg har lige fået fri fra arbejde heroppe ved Designet i Holstebro. Og det vil da være spild at køre hjem fra sådan en herlig dag her lørdag den 2. maj 26. Så jeg stikker snuden mod Øresundbroen. Der har jeg hørt, at hornfisken er kommet. Og det er blandt andet jo takket være min egen lille side på Facebook, der hedder Makrel, Hornfisk, Fjæsing og Sildefiskeri. Så jeg kører lige op og får bekræftet teorierne. Om ikke andet ser, om det er hornfisk, om jeg så kan få dem til at bide. Det vil jo vise sig, men jeg har taget lidt af hver en grej med, så følg med her. Kommer der en video lige om lidt. Så var der hornfisk. Hurtige hornfisk, og så er de hjemme igen.